Den her video er ret vild. Right now, I'm gonna burn this Banksy. Men det er ikke så meget det, at et print af kunstneren Banksy til en værdi af næsten 600.000 her blev brændt af. The goal here is to inspire. Det er mere, at filmen af det afbrændte billede efterfølgende blev solgt for 2,3 millioner kroner. Først så havde jeg det, og nu er jeg måske gået over til en, jeg synes, det er ret fascinerende. Grunden til, at det her overhovedet kan lade sig gøre, skyldes det, man kalder for NFT. En teknologi, der lige nu truer med at bende op og ned på hele kunstverdenen. Ja, endda på den måde, vi opfatter internettet på. Og som har gjort ham her til den tredje mest værdifulde nulevende kunstner i verden. Men hvad er NFT? NFT står for Non-Fungible Token og er grundlæggende et slags digitalt certifikat på, at man ejer noget i den virkelige verden eller online. Når noget er fungible, eller fungibelt på dansk, betyder det, at det kan ombyttes til en tilsvarende enhed af samme art. Penge er eksempelvis en fungibel genstand, for værdien af en 100-kroneseddel vil altid være den samme, selvom du erstatter den med en anden 100-kroneseddel eller to 50'ere. Når noget er non-fungible, er det derimod uerstatteligt. Det kan eksempelvis være et maleri, der kun findes én original version af i verden. For selvom du sagtens kan købe en plakat eller male en kopi af Leonardo da Vinci's Mona Lisa, så vil kopien aldrig være lige så meget værd som det originale maleri, der hænger på kunstmuseet Louvre i Paris. Som udgangspunkt er alt digital kunst fungible, da det ofte kan downloades og kopieres i en uendelighed, og derfor hverken er unikt eller sjældent. Jeg synes ikke, det er virkelig kunst, men jeg synes ikke, der er noget direkte frækt i det. Og det er her, NFT kommer ind i billedet. NFT er nemlig en unik, ikke kopierbar kode, der består af en række tal og bogstaver, som fungerer som et slags ejerskabsbevis. Ligesom kryptovaluta som bitcoins, bliver NFT'erne opbevaret i en blockchain, som er en offentlig database over transaktioner mellem mennesker. Og da alle de her transaktioner er låst af i krypterede blokke, der er kædet sammen af et decentralt netværk computer, så er det umuligt at fuske med transaktionerne, uden at hele systemet opdager det. NFT gør det med andre ord muligt at bevise, at man ejer originalen af et kunstværk, selvom det kun eksisterer digitalt. Ligesom så mange andre ting på internettet, så startede NFT-teknologien med nogle nuttede katte. Nærmere bestemt de her CryptoKitties, som siden 2017 er blevet solgt som unikke samlerobjekter online. Det seneste år er markedet for kryptokunst dog eksploderet. I 2020 blev den samlede markedsværdi vurderet til omkring 338 millioner dollars. Og NFT's popularitet blev for alvor understreget, da kryptokunstværket Every Day's The First 5000 Days i marts måned blev solgt for 430 millioner kroner. Et værk, hvor ham her, kunstneren Beeple, havde lavet et billede om dagen siden 2007 og sat det sammen til et samlet værk, som altså kun eksisterer digitalt. NFT har i hvert fald betydet, at Beeple på få måneder er gået fra at være en forholdsvis ukendt grafisk designer, til at være den tredje mest værdifulde nulevende kunstner i verden, hvis man skal tro på auktionshuset Christie's i New York. It's yours, so. Men faktisk er det ikke kun kunst, som bliver solgt som NFT. Bandet Kings of Leon har eksempelvis tjent 12 millioner kroner på at sælge en deluxe-udgave af deres album When You See Yourself som NFT. For nylig solgte en af Twitters grundlæggere, Jack Dorsey, koden bag det første tweet nogensinde for 18 millioner kroner. Og det her ikoniske billede af en ostemad fra den kuldsejlede Fire Festival er blevet solgt for 660.000 kroner. The options are endless, if you ask me. NFT har altså gjort det muligt at gøre internettets historiske memes og digital video- og billedkunst til investeringsobjekter på lige fod med sjældne malerier. Artists can be, and the fans can connect in a different level. Og ifølge professor Madoff Osager, der er ekspert i blockchain og kryptovaluta, kan NFT derfor ændre kunstverdenen og den måde, vi opfatter internettet på. Internettet er først og fremmest seriøs udveksling af information verden over. For hele ideen bag internettet er jo netop, at alt indhold skal kunne deles mellem mennesker på det samme verdensomspændende netværk. Den browser, som ser det her, den ved lige nøjagtigt, hvad den skal gøre. Men den idé udfordrer NFT-teknologien, fordi den gør det muligt at købe sig til ejerskab over et stykke af internettet. Jeg vil gerne se på en hjemmedatamat. Ja, hvad skal du bruge den til? Ja, det ved jeg egentlig ikke, men ungerne presser på for at få sådan en. At der nu er en rigmand, der har købt en NFT af den her gif af en halv kat, halv hindbærsnitte med en regnbue efter sig for 3,7 millioner kroner, er dog ikke det samme som, at den nu er fjernet fra internettet. For alle kan i princippet stadig downloade giffen eller se den i en uendelighed på YouTube. At eje en NFT er nemlig ikke det samme som, at man ejer rettighederne til værket.
For det er ikke selve billedet eller videofilen, man køber, men et certifikat på, at man ejer den oprindelige version. The biggest thing he actually bought is a relationship with me. Så hvorfor er folk overhovedet villige til at betale millioner for de her kunstværker, når de kun eksisterer online? It doesn't exist only online. You have a certificate. You own it. This is yours. It's like when you say it's like any collective, whether it's physical or digital. Flere eksperter har dog peget på, at de voldsomme salg mest af alt skal ses som en form for markedsføring for kryptovaluta og blockchain-teknologien. Vignesh Sundarajan her, som købte Beeples kunstværk, er eksempelvis selv blevet millionær på grund af blockchain-teknologien. Og mange eksperter mener derfor, at hypen omkring NFT blot er en boble, som kan sprænge hvert øjeblik, fordi priserne er blevet presset i vejret. Whether we are in a bubble or not, that we know in a hindsight. Selvom NFT gør det muligt for digitale kunstnere at tjene penge på deres værker, så rummer teknologien også en række faldgrupper. Eksempelvis tjente Banksy ikke nogen penge på, at et af hans værker blev solgt videre som NFT, efter det var blevet brændt af. Ligesom det ikke altid er muligt at vide, om den person, der har lavet værk om til NFT, også ejer originalen. Og så er den blockchain-teknologi, som NFT gør brug af, også ekstremt energikrævende. Nogle beregninger viser, at fremstillingen af en NFT har samme CO2-aftryk som den gennemsnitlige europæers energiforbrug i en hel måned. Og selvom der er stor uenighed om, hvorvidt de her beregninger er korrekte, så kommer man ikke udenom, at blockchain-teknologien bruger virkelig meget strøm. Nogle eksperter mener dog også, at NFT og blockchain-teknologien rummer et enormt stort potentiale, også uden for kunstverdenen. I can definitely see how it can democratize society in many, many, many ways. I delstaten Utah har man eksempelvis brugt blockchain-teknologien til at afholde mindre valg, ligesom nogle amerikanske forsikringsselskaber har brugt teknologien til at sikre, at personfølsomme data ikke kan blive hacket. Om NFT er en teknologi, der er kommet for at blive, er dog svært at spå om på nuværende tidspunkt. Og på den måde er det også lidt interessant, at det netop var det her Banksy-print, som blev brændt af. For værket er netop en kritisk kommentar til hele kunstverdenen og viser et billede med teksten I can't believe you morons actually buy this shit.